igen stille og roligt og glide over i galop, men bliver ved med at spille med. Prøv at ride en anelse med tilbage igen. Samle op. Tjen den lidt hånd. Godt, ja. Bagparten ind, kom. Godt, så en fuldhed frem. Til at få den, for det vil sige mere opadgående spring. Prøv at komme frem. Frem. Ja. Ikke rokke, ikke rokke. Ja, okay. Måske en lille smule uro i din egen overkrop. Kom, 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 frem. Bevæg højre hånd. Godt, ja, højre skulder godt ind. Det er ikke. Ja. Vi arbejder en lille smule op på din albu. Altså, vi er igen samlet op, så ja. Så vi ikke får lov at løbe gennem håndfløjten. Ja, det er ikke. Sådan. Rigtig. Der. Aktiverer det, ja, rigtig rundt i det. Ja, så det bare er. Protesterer lidt, for nu skal han jo høre efter, det var godt. Og i dag, det er snart over i dag. Og frem. Sådan. Igen. Ja. Det er et. Så. Prøv at lade det over til det facade, og højre ting, en anelse længere tilbage, og give gas, kom, spark til, kom. Spark til med højre ting, rigtigt, ja. Gas til igen. Direkte fra hver side, og frem, udvendig sengen, kom. Og giv efter venstre, kom, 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 kom. Ja, og hjem igen, flyt. Under hende indvendigt. Den må du godt prøve at sætte bagfra din anelse ud af flyt. Sådan, ja. Godt, godt. Super, ret lidt op igen. Og frem, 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 frem. Sådan, rigtigt. Ja, så vi begynder at bære sit hoved mere frit. Super, sig hjørnet lidt. Det er ikke. Ja, møder hen lidt igen i indvendige sider. Ja, rigtigt. Der får du også bedre fat bagfra. Ja. Så. Hvis du så mærker, at den prøver dig af, og vil gå ned mod hånden i stand, så kan lige aktivere så bitte små afvejninger. Det er ikke, ja. Det er sådan. Godt. Så samler vi op igen. Det er ikke. Ja. Yes. Sådan, ja. Yes. Godt. Lige lad det skridt en omgang, Lotte. Så går vi til igen. Sådan, ja. Godt. Ja, ja.
bedre. Sådan, ja. Godt. Det er en god. Rigtig. Sådan. Yes. Så bare ganske fint op og ligesom ramme den lidt ind. Og det skal den ligesom har en, fordi gerne vil have det. Så drejer roligt med i den anden parti. Yes, spiller det med det samme. Sådan, det er rigtigt. Ja, så den ligger inde i den ramme der. Sådan. Det er stærkere. Sådan. Ja. Godt, Lotte. Rigtig godt. Ja. Super. Rigtig. Her har du en rigtig god balance. Godt. Sådan. Yes. Prøv at lave nogle små voldefigurer forskellige steder, ikke sandt? Og du hele tiden prøver at bevare det spring her, lige så stille. Sådan, ja, så hele tiden er under dig. Ja, den var god. Spil med. Sådan, spil med i hånden lidt. Venter lidt, derind, balance. Balance, sådan. Derind. Ja. Godt, Lotte. Så prøv at gå en volden tilbage her fra hjørnet. Så prøv at gå videre i kontra. Så bare blive på det. Godt og vel, en halv tilbage her lidt. Bare tænk, nu rider jeg bare en kontrolleret venstre galop. Sådan. Hold din højre skulder godt tilbage. Halve parade. Aktivere. Halve. Bevæg igen. Bevæge. Sådan. Rigtig bevæge. Bevæge. Wow. Sådan. Så bare gå godt igennem. Og så en lille smule frem. Op frem. Rigtigt. Og så korter du op. Aktivere. Skænken hen. Ja, lindenhånden. Godt. Okay. Super. Ja. Lidt. Derind. Indvendige sider. Sådan, ja, okay. Super, der. Ja. Hold en lidt spil i hånden. Og når så føler, at hun ligger til, så roligt drej med i sædet og lave et andet spring, hvor hun er inde i rampen der. Spiller med. Sådan, spiller med. Løft. Aktiver med det samme. Der er en anelse mere af udvendig hånd. Sådan. Rigtigt, ja. Du med at spille i venstre hånd, så ikke kommer til at låse den, men hvis du bliver tung og stærk i den side, så husk at bevæge. Sådan. Sådan, rigtigt. Ja. Super. Så bare en ubetydelighed frem herover, slap af i hånden, og lige frem. Frem. Uden op og tilbage. Lidt og hånd. Lidt. Godt. Ja, tal lidt mere, det kan det godt. Ja, tal lidt mere. Ja. Rigtigt. Ja. Snapper til igen. Snapper til med indvendig gang. Ja, rigtigt. Sådan. Okay. Og lidt frem. Det er jo så sur. Det er med på udvendig hånd. Sådan. Der. Rigtigt. Og så samler du ganske lidt op. Løft. Løft, når vi er ved. Ja, rigtigt. Hold. Sådan. Yes.
Sådan. Ja. Små tøj til, at hun ikke falder ned på næsen. Små nyk. Små nyk. Sådan, ja. Rigtigt. Små nyk igen. Wow. Ja, hold igen. Hold igen. Opfejl. Kom. Ja. Og lige bøj den af, når den bliver lidt låst der. Rigtigt, ja. Sådan. Godt korrigeret. Så læg en lille smule på igen ved langsiden. Lidt frem. Det her. Og frem. Og frem. Sådan. Og gradvist tilbage. Gradvist. Lidt var bedre. Det her. Arbejde med. Ja, godt arbejde. En anelse hurtigere med hånden. Ja. Rigtigt, så vi får den mere opad. Super. Aktivere. Godt. Kom. Og lidt frem. Kom. Og så skal den svare frem. Kom. Rigtigt. Og tilbage. Den er godt. Så må man nemlig lige trykke til et par gange og sige, ved du hvad, når jeg trykker her, så er det, du mener, du skal svare frem. Så. Godt og der. Ja. Nej, du vil ikke lige sige noget nu. Hvad sagde hun? Ja. Ja. Nu med at holde den lidt runde til venstre. Ind med det ben. Ja. Lidt i hånden igen. Sådan. Ja. Derud. Rigtigt. Så. Begynd at runde hende godt. Måske skubbe bagpart ind i det. Sådan. Godt, Lotte. Hold den rundt der. Ja, så ligner det en rigtig hest. Op på net. Indvendig ben. Ja, nemlig. Så må man lige sende en hilsen med kærlig hilsen herefter. Sådan. Send det lidt igen. Super. Godt. Sådan. Så er du også kommet meget bedre ned bagfra.